Hej, velkommen til den. Hej YouTube, og velkommen til den her video. I dag der er det blevet tid til Bane Bosels. Og hej alle sammen. Den er på min kanal, I skal abonnere på Simons kanal. Han lægger også videoen op. Ja. Filmer jeg overhovedet? Ja, det gør jeg. Så. Det var en dejlig lyd. Det var det. Vi skal jo Bane Bosels, som I nok hørte Simon sige. Og det bliver jo rigtig hyggeligt. Ja. Og vi har en højtaler til her, hvis der ligger en ledning. Det er fordi så kan det være, at lyden bliver lidt bedre, i hvert fald på min. Jeg ved ikke med Simons. min det der OK. Ja. Så Jeg ved ikke. Kan jeg godt tage stikket uden at den stopper optagelsen? Det kunne jeg. Super. Så bruger vi bare uden. Og jeg er lidt klæd, så det er så det. Og vi tager de lækreste først, og så de klampe efter. Vi skal ikke lige se. ej, kan det bare stå her? Så kan vi hurtigt lige. Det kan også lidt den over i min tid. Vi kunne også lade være. Ej. Vi stiller den bare Der. der. Kan vi ikke se den godt. Så vi starter med den blå. Jepper. Og det kan enten være blåbær eller tandpasta. Så den er ikke sådan. Tandpasta, den er god nok. Og klar? Ja, 3, 2, 1. 2. Hvad fik du? Blåbær. Jeg fik tandpasta. Tandpasta er ikke engang dårlig. Blåbær er god. Blåbær synes jeg er god. Tandpasta, den er så god. Og det er nok tandpasta, der er den dårlige af den, hvis det er en. Jeg kan faktisk godt lugte det. Jeg kan faktisk godt lugte den. Du skal ikke på stand. Ej, jeg fik. Så er det den hvide. Det er enten baby wipes, servietter, eller så er det kokosnød. Jeg håber, jeg får servietter, for jeg kan ikke lide kokosnød. Håber jeg får kokosnød. Skål. Skål. Hvad fik du? Serviette. Nej, jeg fik kokos. De to. Kokosnød er ikke. Jeg synes, at kokosnød er så god igen. Nå. Så tager vi enten nyslået græs eller saftige pærer. Er det ikke det? Jo. Jo, håber jeg får saftepære. Ready, set, go. Nej, nu slår græs. Jeg kan da trøste at sige sådan en saftig pære, der den synes jeg ikke kan man vild. Eller nyslået græs. Kan du dufte lidt nyslået græs? Helt tak. Ja. Hvad er den næste? Det er enten bussemand eller Hvad var det, bussemand eller hvad? saftig pære. Når enten så var det lime før, eller ja, eller græs. Så nu er det enten bussemand eller saftig pære. Skål. Skål. Ready, set, go. Undskyld. Hvad fik du? Ja. Jeg fik saftig pære. Den kan jeg ikke lide. Så det er lidt her. Jeg fik da den gode, men Det er ikke så god alligevel. ikke alligevel. Skal vi tage en stænkende så? Jeg kan lige få finde det der. Nej, det står spejlvendt. Så tager vi enten, så det her det er stinkende sokker, og det er hvad vi synes er værst. Ikke hvad der er. Stinkende sokker, eller tutti frutti. Tutti frutti, den gad jeg godt have. De smager bare lækkert. Ja, det er fucking godt. 3, 2, 1 nu. Ej! Nej! Nej! Er det her tutti frutti? Nej. Det er det, hvis du siger, den er så galt der. Det var bare den der lugt af mine sokker. Nej, fy for helvede.
Jeg tror, min er tutti frutti, eller så stænk. Jeg tror, min er lidt stænkende så. Altså, det er en blanding. Ej, den næste, den ser klam ud. Ej, det er stænkende sokker. Det kan jeg godt smage nu. Nej. Nej, fy for helvede. Nu er der også sodavand. For helvede. Det kan også være... Det giver også en bedre duft, måske. Det næste, det er fersken eller bræk. Grund til, hvis I nu ser, jeg viser den der og der, det er fordi Simon han optager fra sin telefon der og der. Ja, optager. Så, are you ready? Hvad var det var? Peach. Hvad hedder det? Jeg kan ikke huske det. Jeg har lige sagt det. Fuck det. Det er opkast, eller så er det fersken. Nej. Det får jeg ikke ned. Simon, kom nu. 3, Bliver jeg klar? 2, 1. Ej, du lugter, Simon. Fandme en muggen fersken, mand. Er du okay? Hvis min det var fersken, så var det godt nok en muggen i en, mand. Fersken med mug på. Det må de jo lave. I har lavet over mig selv en andet. Ej. Og man har sådan en Fanta her. Eller en atnaf. En atnaf her, fordi det er spejlement for jer. Vi har en atnaf. Skal ikke bare hurtigt få det overstået? Gammel... Nej. Så tager vi rødnæg nu. Rødnæg eller smørpopcorn. Smørpopcorn, den er godt nok heller ikke særlig god. Nej, det er den faktisk ikke. Nej, jeg vil hellere have den end rødnæg. Nej, det er fandme ikke. Vil du hellere have rødnæg? Nej, nej. Jeg vil hellere det der... Det ved jeg faktisk ikke. Jeg vil hellere bare lade være at kaste det helvede til. 3, 2, 1 nu. Vi grød den ikke. Vi får den snart helt fyldt op. Ja. Det var den. Så tager vi den mest klamme af alle. Den skal være klar. Hundemad eller chokoladepudding. Jeg har aldrig fået chokoladepudding. Har du ikke? Jeg har aldrig fået Jeg får chokolade. det Jeg en har fået den fucking lorte... Hundemad. Jeg har altid fået den fucking klamme Vi hund. tager 3, 2, 1 nu. Simon. Ej, jeg vil gerne have mine tilbage. Nå. Ej, Simon, min højtaler. Ej, undskyld. Ej, de bliver bare lidt våde. Det var lige meget, det var det der. Det tør det, ellers tør du fandme selv op. Ja, det skal. Nå, find du lige en klud. Jeg stopper lige min optagelse, Simon. Jeg kan bare optage videre. Vi ses, vi kommer tilbage lige om lidt. Det er fordi, jeg kan bare sætte videoen sammen nemlig. Det kan jeg ikke. Ej, for helvede, Simon. Ej, YouTube, det må jeg fandme undskylde. Det... Altså, jeg har stoppet min optagelse. Jeg håber fandme ikke. Det kommer på YouTube. Ja, det gør det så, men hvad hedder det der program, du har til at... Ej, min koster penge. Så er vi tilbage igen. Der skete lige et mindre teknisk problem. For helvede. Men det var jo så det. Var det ikke det? Jo. Simon han skal lige
Der er faktisk nok til, vi kan lave en mere. På nær lige den allerbedste dag, ikke er der? Den blå. Skal vi det, Simon? Ej, har vi ikke allerede... Ej. Vi ses YouTube. Håber, I noget med. Og ja, mine. Øjne. Ja, vi ses. Håber, I Simons kan kanal. lide. Ja, håber, I kan lide den video. Så like den. Det vil jeg blive mega glad for. Det vil han, og det vil jeg også. Ja. What the fuck, hvad sker der for mit hoved, Simon? Moin. Mine.